Tudo bem. Hvor er han henne? Næsten er der. Godt så. Nej, Henrik, jeg synes, du skal vise, hvordan er det, folk rigtig tit gør, når de går med deres hunde? Hvordan er det, de gør, når de kigger på deres hund? Hvordan er det, så de går? Så er de blusen op over hovedet? Nej, prøv at vise. Det, der sker, forskellen på det her, som vi egentlig går og laver nu, det er, at det ikke er nødvendigt at kigge på hunden. Fordi jo mere du kigger på din hund, jo mindre nødvendigt bliver det for hunden at holde øje med dig. Og det handler om, at det er, at hunden skal følge efter os. Og nu har jeg egentlig bare prøvet at illustrere, at det var bare noget, jeg fandt på. Fordi ja, du bliver ved at kigge og kigge og kigge, for det er en vane. Så nu prøver jeg bare at vise dig. Du skal ikke gøre det samme som mig, vel? Fordi så bliver det jo rent, og det går ikke, vel? Men det er bare for at vise. Det kan lade sig gøre at træne en hund i blinde. Jeg husker, at du tager bind for øjnene. Nu prøver jeg bare at gøre det sådan. Det handler om at komme ud af. Du, Henrik, du skal vise, hvordan er det, vi gør forkert. Hvad er det, vi gør med hovedet? Det, vi gør forkert, det er, vi siger. Kom, dreng. Kom. Du er der. Og vi går og kigger ned på den hele tiden. Går og kigger. Nå, du er der. Nej, rejs hovedet op. Kom. Vær dig selv. Lad være med at gå sådan der hele tiden. Han er gul. Og det bliver han også ved at være. Er han også, når du kommer hjem. Så det er det, det handler om. Så Og nu har jeg forklaret dig det. Det er en ting. En anden ting er at sætte sig på go-kart. Og gøre det. Og du har lige fået at vide, og du har lige set, at det kan godt lade sig gøre. Og du gør det igen. Ja, ja. Så det kan lade sig gøre i blinde. Ja. Og han følger efter. Ikke fordi jeg er blind, men fordi, at vi er sammen. Action. Det er sjovt. Kom. Ingen handler bare om, at han skal følge efter dig.